Vi har start nummer 27, Emma Hulskov. Lorraine, start nummer 28, Kirsten Opgaard. Blevet solgt til klar på bane, start nummer 29, Emilie Gågaard Andersen, blevet solgt til klar i slusen. Foregående rytter skulle ved fejl 1,00, stil 7,50, i alt 6,50. Ekipage opnår stilkarakter 8,5 i en runde, hvor den kommer lidt højere.